Hvad så? Anvifox her, og velkommen tilbage til en anden video. Velkommen tilbage til Fallout 4. Det her spil her, det har jeg optaget nogle videoer på løbende. Jeg har aldrig optaget fra selve spillet, men jeg har optaget noget Nuka Cola og noget Talkabouts. Og jeg har flere gange i nogle tilfældige videoer bare sagt, hvor meget jeg elsker det her spil. Så det her, det er min første episode af min playthrough af Fallout fra helt fra begyndelsen af. Hvor jeg laver live commentary fra Fallout 4. Jeg har gennemført spillet en til gange, så jeg kender det, jeg skal komme ud i. Men jeg synes også lige, jeg vil give jer et indsigt på, hvad Fallout er, så jeg vil lave en fuld playthrough af Fallout, sådan som jeg gør det. Og jeg har aldrig nogensinde før lavet en let's play fra et spil, der ikke er Minecraft. Så holy shit! Guys, det er det stort for mig. Det er et skridt i den rigtige retning, så vi starter med new. Og hvor du starter en new game? Ja tak, det vil jeg meget gerne. Og så skal vi se sådan en lille intro, og lyden er lidt lav, men det er for, at I kan høre, hvad jeg siger ud over lyden. Så guys, det der, det er Fallout 4, og velkommen til. Jeg holder kæft, så den her intro, den spiller. Skål. Det her er en loading screen. Lille ikon dernede. Vault-tech-ikon. Nice. Det er en lidt lang loading screen. Det er den, der starter spillet. Nå. Bethesda Game Studios presents Fallout 4. War. Det er godt nok lavet. Håber ikke hører det. Holy shit, det lavede. Wondered when he'd get to go home to his wife. And the son he'd never seen. He got his wish. When the US ended World War II. By dropping atomic bombs on Hiroshima and Nagasaki. The world awaited Armageddon. Instead, something miraculous happened. People enjoyed luxuries once thought the realm of science fiction. Domestic robots, fusion-powered cars, portable computers. Portable computers? But then, no. In the 21st century, people awoke from the American dream. Years of consumption led to shortages of every major resource. Den her cutscene er forbi. Jeg vil så sige, at det er den eneste cutscene, jeg nærmest hele spillet. Udover når jeg snakker med folk om. Ja. Ikke helt. War never changes. det lyden er ret lav, og jeg ved ikke, hvor meget I kan høre. Så jeg er spændt på at se det, når videoen er færdig. Men nu skal laves karakter. Og skal vi være en mand, eller skal vi være en dame? Så hvad med, vi lige starter med at åbne... Kan jeg ikke åbne min... jeg kan ikke åbne. Jeg er nødt til at lige lave... ham er gutten, før jeg kan åbne mine settings. Mouse 2 to look around. Jeg kan bede ham om at flytte hans hoved, hvis I gerne vil have det. Jeg kan sige... lad mig se. Face. jeg vil gerne ændre lidt på hans næse. Se om jeg kan få den til sådan et pænere ud her. Scale. Jeg har en stor næse.
Lidt mindre. Eller en stor næse. Lige når jeg har sådan en stor byld på hans næse. Jeg skal lave lidt mindre. Så har jeg... Such a cute nose. Such a cute nose. You think? Tak. Jeg synes, den er vildt grim. Og så ellers, jeg har... mouse wheel. Okay. Oh, yes. Jeg kan lave en så kender federe. Jeg kan godt lide den federe, egentlig. Synes du, min næse forstår? Ja, lidt. Jeg kan lave hans mund mindre, kan jeg ikke det? Og jeg skal se, fordi at... Sådan der. Jeg skal også lave den her lidt mindre, så jeg får en lidt mindre mund. Så skal jeg lave... Nu skal jeg se, jeg kan scale den med S og W, eller hvad? Nej, scale med W for at gøre den større og mindre. Lidt mindre må jeg gerne. Se, hvor meget man kan customize hendes karakter med det her. Det er helt sindssygt. jeg kan lave hans hale lidt større, lidt mindre. Jeg kan egentlig godt lide den mindre. Ligner mere mig. Jeg har en lille hage. Ja, jeg har en meget stærk hage. Så kan jeg lige bede om at... Nu skal vi kigge på den her. Ja, det er ikke fint. Den skal være mindre, hvis den skal ligne mig i hvert fald. Så det er det, vi går efter. Så lad os starte med øjnene her. Kan vi lave dem? Vi kan lave dem lidt vinkler ikke fra hinanden. Vi kan lave A og D for at lave dem kinesagtige. Gør sådan her. Så. Vi kan også lave, hvad kan vi gøre? Vi kan lave panden større. Ja, nu bliver hans pande meget større. Jeg kan godt lide den sådan her, faktisk. Så kan vi tage hans hår. Der kan vi lave mange ting. Se for color. Jeg kan egentlig godt lide det, hvis det er lidt ginger-agtigt. Så hvad siger I til, at vi laver den meget... Dyb rød i det. Ginger. This new haircut's really working for me. This new haircut is really working for me. Synes du? Vi kan også lave en anden S for style. Det vil sige, hvad kan vi få 9-5? Ikke værst. Rebel, den er ret fed. Så har vi en shaggy shave. Vi har en top knot. Det er meget gammeldags stil. Beatnik. Garage band. Hvad synes I, der er pænest? Jeg vil gerne have sådan en classy person, så hvad siger vi til den her, for eksempel? Colonial eller alpha male? Jeg kan godt lide alpha male, den er fed. Den tager vi. Did you get a new haircut? Ja, Nora. Ja, det gjorde jeg. Godt set. Hvad har vi der? Så har vi body. Så kan vi sige, hvad skal han være mellem muskulær og tyk og tynd. Vi kunne sige, at han skal bare være helt tynd, ligesom jeg er. Det ser ret godt ud, det der. Ikke værst. Og så accepterer vi det. Yes. så det er ret godt lavet, det her spil, vil jeg sige. Så enter for done. Og så er vi jo egentlig faktisk done. Egentlig. Eller det er vi ikke. Det er vi ikke. Vi er ikke done. Vi mangler nogle ting. Vi mangler lige face. Og så mangler vi faktisk lige skæg. Vi mangler jo... T for type eller hvad? Nej, det kan vi ikke. Vi... facial hair. Det der. Så ser vi, kan få... Jeg vil egentlig gerne have noget facial hair, som giver lidt mening. Noget skæg her. Vi kan få den her... Dashing Rogue. Cheekburns. Vi kan også bare tage den helt... ingenting overhovedet. Lige nu har jeg den, der hedder Lazy Morning, og så Daddy O. Jeg vil gerne have den hedder... Jeg vil måske ikke have noget skæg. Det kan jeg bedre lide. Ikke noget skæg. Så siger vi, enter for done. Confirm character. Ja tak. Sådan der. Nu er vi klar. Nu kan jeg også undre på lyden lidt, så I kan høre lidt mere. Settings. Audio. Og så skal vi bare skrue den lidt op. There we go. Lad os se. Lad os lige prøve noget her. Jeg prøver lige at se, hvor højt... Good morning, sir. Your coffee. Godmorgen. 173.5 degree Fahrenheit. Brewed to perfection. Det var meget præcist. And today's newspaper just delivered. Grognak the Barbarian in the Jungle of the Bat Babies. My favorite. Really? This is the times here. Good old USA. Oh, jamen, vi kan aldrig kigge ting. Skal vi finde en Nuka-Cola? De har faktisk noget Nuka-Cola, guys. Nuka-Cola? Nuka-Cola. Ice cold. Skål.
værst. Så lad os gå ind i grunden og kigge. Vi går ind til den her baby herinde. Det er vores baby. Now, sound like someone made a sticky. I shall attend to young Shaw. Okay. You know, I was nervous at first, but Codsworth's really good with Sean. Hmm. Don't. Agree? Everyone's gonna love it's a little speech. Early to be drinking. What? Okay. Hvad ved os? Vi har vi har det herovre. Sugar bombs. Sugar bombs. 100% daily value of sugar. Awesome. Saddle up. Salisbury steak. Graded A+. Du har en masse mærkelige facts, synes du ikke? Ja. Enjoy your coffee, sir. Tak. Cosworth. Can you get that? It's probably that salesman. He comes for you every day. Oh. Good morning. Vault-Tec calling. Yo. Good morning. Good morning. Isn't it? Just look at that sky out there. You can't begin to know how happy I am to finally speak with you. I've been trying for days. It's a matter of utmost urgency, I assure you. Urgency, before? What's so important? Why, nothing less than your entire future. Hold up. If you haven't noticed, sir, this country has gone to heck in a handbasket. Det går du endnu med det. My language. The big kaboom is... It's inevitable, I'm afraid. Kan du ikke bare sige, coming sooner than you may think. Dommedag. You catch my meaning? Now, I know jeg. You're a busy fellow, so I won't take up much of your time. Time being a precious commodity. Yeah. I'm here today to tell you that because of your family service to our country, you have been pre-selected for entrance into the local vault. Hello. Vault 111. Yeah. This is a fit. Er der nok plads? But there's room for my entire family, right? Of course. Of course. Minus your robot, naturally. In fact, you're already cleared for entrance. It's just a matter of verifying some information. Yeah, but... I don't want there to be any holdups in the unforeseen event of total atomic annihilation. Won't take but a moment. Nej, det er on. Sure, let's do it. Splendid. Splendid. Now, let's see. Ja, det nu skal bestemme, hvad jeg er dygtig til. Og der er nogle forskellige attributter her. Der er nogle, der er 10 forskellige attributter. Der er 5 forskellige, eller er det 6? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Der er 7. Okay, 7 attributter. Ja, det er også klart, fordi de kalder det special. Det er faktisk fint her, fordi hvis du læser det her, S-P-E-C-I-A-L, special. Og det er styrke, perception, udholdenhed, karisma, intelligens, agilitet og held. Og de to er perception og agilitet, og der er ikke rigtig noget dansk ord for, de hedder bare perception og agilitet. Men det her, det står for, hvad for nogle af dine sensorer, der er bedre end andre, eller om dine sensorer, de er bedre end nogle af de andre ting. Og dit agilitet, ja, det er jo, hvad det er. Det er ens atletik, faktisk. Vi kan se ham der mand der på, der balancerer på flasken. Så jeg vil i hvert fald være lidt stærk. Styrke, det betyder, hvor meget jeg kan bære rundt på. Og hvis for dem, der ikke ved, så handler Fallout jo om, at... eller, jeg kan ikke sige, hvad det handler om. Det er det, vi tager mig hele dagen. Men det, jeg kan sige, det er, at Fallout, det er et RPG-spil. Så det går ud på, at du skal skaffe en hel masse ting. Masse forskellige våben. Du kan bygge din egen våben. Og det er vigtigt, at vi har en masse små dele og sådan noget til at bygge de her våben af. Specielt masser af plads for typewriters. Vi skal have en masse skrivemaskiner i vores rygsæk. Så de skal fylde rigtig meget, de her skrivemaskiner. Så vi skal og blæse os og... Lad os vælge 5 i strength, og jeg vil egentlig også gerne være dygtig i charisma. Jeg vil gerne være rigtig god i charisma, så jeg vil i hvert fald sige 8 i charisma mindst. Udholdenhed og perception. Perception kunne være rart at lægge ind med til start med, da det vil give os vores perfektion i vats. Så er der luck. Jeg skal i hvert fald være 4 luck, og så er der 2 tilbage. Det kan være, jeg skal smide et par stykker af strength her. Nu har jeg 3 her, ikke? Så kan jeg sige... Vi kan altid opgradere det senere, når vi leveler op, men altså,
Det er altid rart, at ved jeg, vi smider de sidste tre på i de sidste to, og så tager vi en i, i intelligens, fordi vi skal ikke være så dumme. Så nu står vi 4, 6, 3, 8, 2, 1, 4. Det er perfekt. Så vi kan snakke for sagen, kan vi i hvert fald. Vi er rigtig gode til at snakke. Det står karisma for. Så så skal vi vælge et navn også. Hvad skal jeg hedde? Anbifax. Hvorfor ikke? Og så accepterer vi det. Wonderful. That's everything. Just gonna walk this over to the vault. Congratulations on being prepared for the future. Mange tak. Thanks again. Jeg skal lige ind i settings, fordi for jeres skyld, så vil jeg gerne lave undertekster på, så hvis i tilfælde I ikke får fat i noget, så kan I læse det. Jeg mener, at det ligger under gameplay, og så... Save in Pepboy, der er nogle ting, jeg... Nej, det er det ikke. Det er display. Er det ikke det? Dialogue kamera. Den vil jeg ikke så gerne på. Subtitles, den vil jeg gerne på. General subtitles. Nej tak, jeg skal bare subtitles på dialog. Cool. It's peace of mind. So. It's worth a little paperwork, right? For you and Sean, no price is too high. Hver gang jeg kommer i samtale, dialog med nogen, skulle den komme under sig. I have my moments. Codsworth. Ah, chores and more chores, my endless joy. Sir... Sean has been changed, but he absolutely refuses to calm down. Hi, baby. I think he needs some of that paternal affection you seem to be so good at. You heard Codsworth. Go on. Yes. It's been in here. No, okay. How are the two most important men in my life doing? Spin the mobile a bit. He loves that. Rind. Hey, how's my little guy? Much better now, huh? Listen, after breakfast, I was thinking we could head to the park for a bit. Weather should hold up. Sarcasme. Will it be like that night in the park a year ago? Du ved, ham der, ham her dreng her, han er et år gammel, så forstår jeg det måske. Followed by flashes, blinding flashes. Sounds of. Jeg vil gerne have noget musik på, fordi jeg begynder at blive lidt koldt uden musik, synes jeg. Bare lidt musik, så vi kan sige musik. Åh ja, musikken er skudt ned, så vi skal. Bare lidt. Explosions. We're trying to get confirmation. What? We seem to have lost contact with our affiliate stations. At der springer atombomber til stille. Oh no. We do have coming in. That's confirmed reports. I repeat, confirmed reports of nuclear detonations in New York and Pennsylvania. Oh, yeah. God. Baden going on now. Oh my God. We need to get to the vault now. Oh, did the first thing ever. Residents of Sanctuary Hills, if you are registered, evacuate to Vault 111 immediately. Ja, jeg er på vej. Jeg er i gang. Nu skal vi op til at sætte den der vault der. Spoiler, vi bliver kryogenisk frosset ned. Vi bliver frosset ned i 200 år. I am Vault Tech. You don't get in. I'm going in. You can't stop me. Sir! Okay. If you're in the program, we need to get in. We're on the list. Infant, adult male, adult female. Okay, go ahead. Thank you. Good luck, ma'am. You two, follow me. Come on. What's going to happen to all those people outside the gate? We're doing everything we can. Now keep moving. Step on the platform in the center. Okay, let's go. Hi, guys. Hi, here go, yeah. All right, that's it. Det er en fin dag, synes jeg, dem. Almost there. We're going to be okay. I love you. Both of you. We love you too. Oh my god! Glem at sige ham den fine dag. Det der er en paddehat eksplosion. Jeg vil gerne ned nu. Jeg vil gerne ned nu. Oh god. Ah, okay. Perfect. Just another day in office.
Det solvand, jeg har her. Okay. Det var hektisk. Jeg ved ikke hvorfor, at den der effekt der med eksplosionen, den ikke spiller, der plejer at komme sådan en stor eksplosion. Den her elevator siger jeg ikke noget. Jeg har lavet med det lyd der, jeg tror ikke. We're okay. Vent. Nå, det er fordi, jeg skal trykke på... de settings. Det er fordi, at jeg er lidt træt. Hvad har jeg gjort her? Effekter? Det er for lavt. Sådan der. Alright. Så spiller vi lidt bedre, så. Everyone please step off the elevator and proceed up the stairs in an orderly fashion. No need to worry, folks. We'll get everyone situated in your new home. Vault 111. A better future underground. Welcome to Vault. Det her, vi skal fryse os ned. Female intimate. Sounds good. Step over to the table. Take a seat. Just step over to the table. Welcome. Thanks. Pick up a suit right over what there. What now? Just follow the doctor here. He'll show you where to go. All right, you three. Follow me. Cool. Er det kun os? Down the hallway right there. This is our new home. Oh, you're gonna love it here. This is one of our most advanced facilities. Not that the others aren't great, mind you. It's gone. Our home. Everything we had. Sir? My mother and father down in D.C. Ja, de er i hvert fald døde. How long do you think we'll be down here? Oh, we'll be going over all that in orientation. Ja, der var just a few medical items we have to get through first. Det er det dead giveaway, vi skal igennem. Let's comfortable. Prepared for the future, right? Okay. I guess. Expansion tank. Just step in here and put your vault suit on. Okay. Yes. Den ser fin ud. Det er så, vi skal fryse os ned i to. Pod will decontaminate and depressurize you before we head deeper in the vault. Just relax. Time for a whole new life. Resident secure. Oh. Occupant vitals normal. Procedure complete. Det er nu. In 5, 4, 3, 2. Jeg får sådan ned. Kryogen, folkens. I er bare nødt til at elske det. Ah, perfekt. Det er det Fallout 4. Hey, den første episode, der kan jeg ikke snakke ret meget og gøre det meget, for det meste det er bare historiemæssige cutscenes og klargøringer til selve spillet. Der kommer ikke til at være nær så meget cutscenes og klargøringer og sådan noget i løbet af spillet, men ja, det er så her, hvor de dræber hende der. Skal det være med at... spoilers, guys. Nå ja. De fleste af ved sikkert, hvad der kommer til at ske. Are we okay? Almost. Everything's gonna be fine. Come. No, I've got him. Let the boy go. I'm only gonna tell you once. Ooh, this guy. I'm not giving you shot! So by him casually. Get the kid out. No problem. At least we still have the backup. Er der mine backup? Det er da med det ødelagte øje, men... Tænk dig om. Nej, det kan du ikke. Du har ikke nogen hjerne. Det er så ikke en spoiler. Jeg tror, han har en hjerne. Men det ved jeg ikke. Jeg kan ikke huske. Gæt af på, han har. Håber, jeg kommer til at slå ham ihjel på et tidspunkt. Gør jeg nok. Alright. Velkommen. 200 år senere. Jeg kan godt lide, at nu går den der ring faktisk op af sig selv. Den kan bare detekte, når han er vågen. Jeg synes ikke, der er så mange altså, effektlyder sådan. Come on! There has to be a release! Come on, come on, come on! Oh god!
did this. Ooh, and I'll get you off that. Jeg tog hendes bryllupsring. I promise. Jeg måske sælge. Alright, så er vi her. Vi har en skruenøgle og nogle skruetrækkere, og jeg ved godt, at jeg samler det her op, og det er lidt dumt. It's stuck. Jeg kommer til at bruge det senere, guys, så der er grund til, at jeg tager det. Nu skal jeg se. Jeg prøver at gå igennem det så lidt professionelt som muligt, så I ikke kommer til at, du ved, miste nogle af de her ting. Jeg prøver sådan at være lidt, nu skal jeg bare igennem det her facility, det er ikke så sjovt. Se hvad. Bang. Dø. Red roach. Det er sådan nogle gigantiske giant roaches? What the hell? Oh, red roach. Jeg skal bare sørge for at nakke alle... Åh! Au! Nakke alle de her roaches. De giver mig kød, som jeg kan bruge til at spise senere. Det giver faktisk godt sådan noget. Øj! Dø! Jeg slår bare med den anden hånd. Fordi jeg bare slår de der så hårdt igen. Det er den måde, man dræber ansigter på, guys. Åh! 10 minutter pistoler. Min første pistol, guys. Der er sådan nogle stimpacks. Det er sådan nogle livsting. Nu skal jeg lige ind i den her terminal. Det er sådan en computer. Så kan jeg gå ind og åbne evakueringstunnelen herinde. Nice. Right. Og det er faktisk et... jeg skal lige tage alle de andre skud. Der er flere skud herinde, nemlig. En god idé, hvis jeg selv spiller, så åbner det her skab. Der er 4-2 skud. Det er egentlig ret handy. Det er... Preserve cigarette pack. Så har jeg nu en pistol her. Den kan altid tage at sælge senere. Hvordan? Det vidste jeg ikke, der var lige for skud på kult. Cigaretter og... Det her, det er så de her... Cryolater, som er en vildt fed våben, vi skal ind og have fat i senere, når vi har level nok til at åbne den boks. Nå. For lige at misset. Sådan der. Nu skyder de her. Way! Ah! Dø! Det kan være, jeg lige kan putte, vise jer. Åh, det der, det er så vats. Ej, det var forkert knap. Dø! Ah! Dø! Der misbrugte jeg en masse skud, som jeg kunne have brugt på noget, der var meget bedre. Ja. Sådan er det. Man kan ikke altid ramme, ikke? Sådan der. Heller ikke, hvis man er øvet til det at spille. Det kan jeg jo lide. At det er stadig svært at spille, selvom man er øvet til det. Det er derfor, jeg elsker det så meget. Sådan. Hey. I can't believe I just missed that. Alright. Det er nu, vi skaffer vores... Lad os lige bruge... I kan se, så kan jeg klikke på den. Lol. 95% jeg rammer, og så rammer jeg ikke. Det er første gang, jeg får det. Unbelievable. Nå. Det her, det er... det er min Pip-Boy. Og det er den, jeg ligesom kan se mit inventory og sådan noget på. Det er den, jeg skaffer nu. Det er den, jeg har stået om bagved. Jeg har lavet en unboxing på et tidspunkt. Prøv at se introen. Yes. Copyright 2075 Robco International. Og 2075. Det er lige om noget tid. Oh yes. Så der kan vi se mine statistikker og min person. I kan se der, hvad der er, har taget mest skade i øjeblikket. Mest end mine ben ser ud til. Au. Hvad for noget level jeg er i, hvor meget liv jeg har, hvad jeg er på, hvad jeg er på armor, hvor meget min nuværende våben skader. Og mit armor points hernede. Og så hvis vi går op i mit inventory, så kan vi se mit inventory. Og det tøj jeg har, min pull-ups ring og min Vault 111 jumpsuit. Der er noget miscellaneous, noget 8, det er den, hvor jeg har alt det, der kan give mig liv, som min stimpacks og mit rat roach meat. Jeg har nogle miscellaneous junk, hvis det er, og så har jeg noget skrammel. Min skrammeltab, det er der, hvor jeg har alle de der ting der, som jeg ikke rigtig har brug for. Til noget andet end at crafte med, og så har jeg noget ammo og nogle mods og noget. Så perfekt. Så skal vi åbne den her store vault dør. Går vi her. Good. Let's go. Til friheden vi går. Door remote access ready.
Vault door cycling sequence initiated. Please stand back. I will. Let's go with this. Vi venter bare på den låne. Den larmer, og den tager meget plads åben på og sådan noget. Men oh yes. That's right. Stand clear. Nice. Der er meget lys derude. Helt sindssygt. Kommer elevatoren? Det er mærkeligt, at den virker efter 200 år, synes jeg ikke. Vaultdøren og elevatoren og alting, de virker. Fejlfrit. Ingen problemer. Det er ikke blevet vedligeholdt i 200 år, guys. Er det ikke imponerende? Alright. Vi er klar. Vi behøver ikke ændre nogle af de ting. Så vi Enjoy your return to the surface, and thank you for choosing Vault Tech. Jeg havde ikke andet valg, havde jeg? Havde jeg et andet valg? Alright, så guys, det er jo introen, og vi er faktisk klar til at gå i gang med vores journey ud gennem Fallout. Og det er faktisk, jeg tænkte, jeg ville lave en video, hvor introen var det eneste, sådan viste alt det her introduktion og sådan noget. Og nu er vi egentlig klar til at begynde vores rejse, vores journey gennem Fallout. Og I kan se herude, at nu forlader vi Vaulten 200 år efter, vi er kommet ind i den. Og verden er lidt anderledes, hvis jeg put it like that. Jeg må ikke. Så guys, vi ses om lidt, og jeg er væk. Og vi ses efter en gang. Hej folkens. Ses i episode 2.